skulle ikke lære at spille. Og så er der tid til at komme ud på kanterne og tilbyde sig. Ja. Har du fået min nu? Ja. Så er det godt. Ja, så er det sgu med mig. Nette, kan du? Jeg har en vinge, jeg kan høre. Nå. Er det sgu lige?